Pengene rasler ud af PostNord, og tallene på bundlinjen er efterhånden lige så røde som deres postkasser. Hos Nu er vi bekymrede for, hvordan de ansatte i posten har det, og derfor har vi inviteret dig, Preben. Du er postmand og tillidsrepræsentant for postmændene i PostNord. Hvordan har de ansatte det? Jamen, de har det rigtig dårligt, og det er mest fordi, der ikke er så mange tilbage. I løbet af de sidste 10 år er antallet af ansatte i PostNord blevet halveret, og der er kun udsigt til flere fyringer. Kan du måske sige noget mere konkret? Jamen, jeg kan tage fat i min kollega Per, postmand Per. Han har ganske vist stadig sit job. Han beholder det som en af de få, og han kører rundt i sin bil, men det er uden hans lille kat Emil nu, for Emil er død. Emil blev simpelthen syg, og Per var gået ned i timer som følge af besparelser, så han kunne ikke finansiere den rygmarvstransplantation, som Emils tilstand påkrævede. Hvordan er stemningen i PostNord ellers? Jamen, den er helt i bund. Jeg kan hive fat i Per igen. Når han så i en sjælden gang, de timer han trods alt har, er ude med sin post, så hænger han virkelig med mulen, for han ser jo sine kolleger rundt omkring sig blive fyret for et godt ord, mens ledelsen løber med store bonusser. Men hvordan har han det med de kolleger, der så er tilbage? Per han har haft det svært lige siden 2007, hvor fru Madsen, som jo stak Per brevene i hånden, når han skulle ud med dem, hun blev fyret, da posthuset, det lokale posthus, blev lukket, og omdelingen så rykket over i lokalbrugsen i stedet. Og så sidenhen i 2009, så gik det helt skidt for postmand Per, for der gik PostNord over til at være delvist ejet af den svenske stat også. Og så oplevede Per noget bøvl til julefrokosten ved, at der lige pludselig var en masse svensker, han havde svært med at tale med sine kolleger. Hvad skete der så til den julefrokost? Igen, så vil man sige, at Per sad og hang med mulen, fordi han kunne simpelthen ikke forstå, hvad der blev sagt omkring ham, og han følte heller ikke, at han blev forstået. Og det er trods alt et firma, som Per har været ansat i mange år, og han har virkelig behov for at blive forstået. Er der nogle lyspunkter tilbage i Pers liv? Jamen, Per han holder sådan lidt det, der sker uden for arbejde, meget tæt til kroppen, så det får jeg ikke så meget at vide om som tillidsrepræsentant. Men der var en dokumentarserie for nogle år siden på tv, hvor Per han medvirkede, og der så jeg til min forbløffelse, at den lille by, som Per boede i, der var han den eneste rødhårede mand, men der var masser af rødhårede børn, så uden for arbejde tænker jeg, at det går udmærket for Per. Godt. Tak fordi du vil komme, Preben, postmand. Preben.